Furminator Basic er født med et Wi-Fi-modul, som kan låses op ved hjælp af en kode. Koden kan erhverves ved henvendelse direkte til Revolution kundeservice via kontaktformularen på revolution.com. Efter modtagelsen af koden aktiveres Wi-Fi-modulet på følgende måde. Tryk på menutasten indtil Wi-Fi : Revolution Office vises på displayet. Tast herefter på On-Off-knappen. Furminatoren genstarter som et Wi-Fi Access Point, og du vil se et Wi-Fi-ikon øverst i højre hjørne. Herefter skal du på din skærm, computer, telefon eller tablet, vælge Wi-Fi-symbolet i nederste højre hjørne, og efterfølgende igen tryk på Wi-Fi-symbolet på den fremkommende menu. Nu vil det være muligt at vælge Furminator Wi-Fi. Efter denne er valgt, skal der markeres i opret forbindelse automatisk, og efterfølgende trykkes på opret forbindelse. Indtast sikkerhedsnøglen for at oprette forbindelse til Furminatoren. Koden er 1234 1234. Tryk på næste. Herefter er der oprettet forbindelse til Furminatoren. I adresselinjen skrives nu 192.168.4.1 /upgrade.html eller scan QR-koden i manualen. Du kommer nu til siden, hvor Wi-Fi-modulet kan låses op. Indtast den tilsendte sikkerhedsnøgle nøjagtigt som den er angivet og tryk på Upgrade-knappen. Du har nu opgraderet din Furminator Basic til en Furminator Connect. Furminatoren genstarter automatisk. Når Furminatoren igen startes op, vil du kunne se et Wi-Fi og et log-ikon øverst i højre hjørne af displayet. Tryk på menutasten. Du kan nu tilknytte en Graviator eller Tilt og vil kunne se værdierne for den i displayet. Tryk yderligere en gang på menutasten, og fanspeed kan indstilles. Tryk endnu en gang på menutasten, og Wi-Fi siden vises. Se Furminator Connect Video Guides for tilslutning til Wi-Fi og BrewCreator. Tryk videre på menutasten, indtil du igen ser Sæt og Aktuel temperatur.